Okay. Så laver vi bål. Tændstikkerne. Tændstikker. Niels, henter du nogle til? Hælder du fylder mit hår? Ja. 4 tændstikker. Ja. Og optændingsblok. Eller ligger der en her? Nej, skal der ikke ligge her? Det tror jeg så meget. Jeg kommer i gang med bål. Jamen, hun er jo i gang med at det skal salg. Hvad skal du bruge penge til? Det var noget til at hvem tænder ind? Der er 4 tændstikker. Nej, jeg gør. Jeg gør. I tænder 2 hver. Der er så 5. Nej, den her den ligger. Ej, så tænder vi 2 hver. Jeg vil også. Er den gået i gang? Ja. Ja. Skal det være spids? Ja. Ikke mod mig, Signe. Jeg starter. Den er umulig, fordi den kan lukke. Nej, Sofie. Hvad er jeg gang med at tænde ild op? Det ved jeg ikke. Okay, jeg tror godt, I kan tænde en til. Nej, Signe. Okay, det kunne nu er det min tur. Det er derfor, så Har du ikke? Den er helt rød. der ligger kage i vores båd. Kage. Kan I se min kage? Ej, okay, der er kage i vores båd, okay? Vi går tæt på. Kage. Sige, hvorfor viser du kage? Fordi jeg har lyst. Kage. Nå, næste gang var vi skal Og nu vil jeg tænde bålet. Fordi jeg er så sej. Hvad er det der? Hvorfor har du lige hældt sukker ud over saltfløden? Julia. Kom nu, Julia, det er det. Det her lort virker aldrig mere. Det her lort, det virker aldrig Hold mere. kæft, Niels. Okay. Salten virker heller ikke, fordi Sofie har strøget så meget på. Så hullerne er helt dækket til. Nej, vi fik tændt ind. Signe. Undskyld. Nu har vi kun én tilbage. Okay, den her gang. Tror jeg lige selv rundt her. Og lidt stykker. Og lidt stykker. Nej, der er nogle bager. Okay. Grimme har rotter. Med Signe. Tag det nu. Kom så, Niels. Tag det ud. Lort. Har vi Jeg flere? skal bål. Vi skal have mere. Vi skal have bål. Mm. Okay, jeg gør op og flere ham om en. Jeg laver Signe. Nu er den våd, Signe. Ja, det er derfor, jeg tørrer den. Jeg havde bare lyst til at tørre den, okay? Niels skal op og flag. Ja. Vi har et lille mindre problem. No. Brændet. Ja, også det. Vent. Jeg vær, Sofie. Jeg har en pissegod en, som ikke er vådt. Nej, lad være. Nu skal vi bare lige lægge noget klart. Hvad er det så en? Hedder det her? Jeg har glemt. Bakke. Og optændings. Tør til smuk. Big mere. Og så krydser vi salt under. Og kunne der er noget dejligt ting på herude siden igen. Det har vi stadig ikke. Så lidt. Sofie. Signe, hvis jeg bliver færdig med den her pind, så godt tage den med jer. Ja. Milla er nogle gange hjemme på spejder. Det smider ikke. Og så boller det begyndt. Hvad skal vi starte? Begge to. Jeg tager lidt. Nej, fordi du må ikke. Det er færdig også det. Mit båd skal til 36, 35, 36. Ja, jeg gør den, Niels. Du gør det først. Så tænder vi. Nej, er det 5? Stop. Den er våd. I tænder en hver. Ej. Den der. Så er mig. Nu kan jeg skifte. Det er fordi, der er for meget salt på. Udlagt.
Hej, han dig der. Men så skal vi ikke have en computer. Ej. Ned! Noller. Pas på det. Jeg ved det godt. Jeg tror, det der kan lidt. Jeg tror, jeg har en idé. Vi binder noget træ fast til den. Du er klar til at smide den, kan man se. Må jeg prøve? Klar på det. Ikke med at gøre sådan her. Simon! Og den anden del. Nej, altså. Den der pind. Den her. Nej, jeg har fået den. Det var sidste chance, piger og drenge. Ja, nej. Og en dreng. 3 piger i. Nej, hun kan ikke sige pige til sig selv. Altså, videoen bliver altså snart færdig. Siden den er gået i gang. Niels. Hvad? Du går klar det der til billede, ikke? Prøv at se, ikke sådan her. Eller sådan her. Så det optages. Det er fordi, du så prøver at lave sådan en video. Jeg har lavet en til Mus, der var så alle mine venner på Mus, jeg kunne se, hvordan jeg ser i virkeligheden. Okay, prøv nu. Du må godt have på sølvpapir, det er i hvert fald min. Kun er jeg fik film. Jeg ved ikke, om det virker. Der kom røg. Det er godt tegn. Bliv ved med at holde den. Ja, hvorfor ikke? Ej, den gik ud. Nej. Eller jo. Det er en random. Nogen, der vil have noget stand i hånden. Lejerbål. Jeg leger bold med en stand. Sager. Signe, vil du godt gå ind og sager? Signe, vil du godt gå ind og sager? Nej. Er der en, der vil gå ind og sager? Nej, det kan du ikke, Niels. Nej. Der er ret på det. Jeg kunne godt have tændt den nogle 2 gange. Nu ikke have blikket dem. Se, min pen er ikke pæn. Jeg kun snittet med en Jeg finger. tog sukker op i min sugerør. Der! Jeg har snittet med min finger. Det er ikke engang gjort. Nej. Jeg kan den. Med det, jeg har lavet fint. Jeg er på tasken, Signe. Og mit sugerør. Niels, Signe mig for noget sukker. Ja. Det er lidt svært for dig. Der ligger. Det er dig, der snitter sådan noget i. Ja. Mit sugerør. Du kan gøre det for sukkeret. Hvor er sukkeret henne? Det var meget. Og du også selv det mit. Og jeg havde stadig slik til. Det er unfair. Nå, jeg tager lige min computer. Go away. Okay, vores båd blev aldrig til noget, men det gør ikke noget. Nej, Sofie, du må ikke komme på YouTube. Hvorfor? Det fik du ikke. Julia. Okay, så. Julia, du bare os. Du skal da gå. Okay. Hej. Det lever lille. Det er Julies lille søster. Og Julie, det er hende, der sidder bagved mig. Med en smøg i munden. Og jeg er helt sød lillebror. Hold kæft, Julie. Nej, nej. Altså. Ja, vi siger først farvel, når der er gået 10 minutter. Der er 20 sekunder til. Vi er 4 børn. En eller anden synge en sang, jeg keder mig. Jeg er så sej, fordi jeg hedder Kai. Med disse mænd er lang. Og du kan ikke mere den her sang. Goddag.